Og velkommen til Darkstorm Does Dansk Sky Vaults episode 12. På den anden side af livestreamen, som var i fredags, og det gik egentlig op for mig, at jeg skulle optage en episode her til mandag. Så det må jeg lige hurtigt fik op, og det er heldigt, det er morgen. Det er episode 12. Jeg var nødt til at bygge en sø mellem livestreamen og denne gang, fordi jeg skulle bruge fisk til den her. Er I klar over, hvor svært det er? Heldigvis så kan man enchante fiskestang i den der dem, så jeg har en perfekt fiskestang. Ubrydelig 3. Havets held 3. Lure. Ja, 3. Og så reparerer den også sig selv med XP, så den går aldrig i stykker. Wup, wup. Der er lidt... Nå. Jeg vil gerne sige tak til alle dem, der var med til livestreamen sidste gang. Det var, synes jeg, her hyggeligt. Det er også lidt spøjst faktisk at livestream. Det er noget helt andet, når jeg faktisk kan snakke til jer, og I kan snakke tilbage. Det... Sådan plejer det jo ikke at være. Så er det meget, at jeg snakker her, jeg plapper her, og så sker der ikke rigtig noget. Målet for i dag er... tre folk. Nummer 1. Vi vil gerne se, om vi kan nå at blive level 18. Nummer 2. Vi vil gerne klare den her mineaktivitet. Min 20, Larry Maro. Det burde være nogenlunde lidt. Nummer 3. Vi vil gerne have så meget som muligt knowledge essence. Hvorfor det? Biver, hvorfor er det, vi vil have det? Er det ikke det, du skal bruge til at lære ting? Wow! Biver, du husker jo rigtigt. Ja, det er men jo, det skal vi nemlig bruge til vores knowledge points. Vi har allerede fået låst op på drawers og pouches. Vi vil gerne have låst op for enten double pouches eller create, alt efter meget vi får. Og jeg har tjekket lidt op på vores ressourcer, så vi har 32 perfekt Benny Twight. Ud af dem, så ville vi kunne lave 8 knowledge cores. Altså 8, som der skal omringes af 8 af dem der. Det er rimelig meget knowledge, hvis det er, så... ja, Geronimo, vi ses på den anden side. Og vi har en Elixirvål! Dejligt med... underjordiske... eller... ikke underjordiske... sandtema! Ikke... ja, I ved, hvad jeg mener. Det minder mig om, jeg skal lige huske alt det her, fordi der var... åh! Oh. Det minder mig endnu mere om, jeg skal huske at slå tænden for magneten. Jeg skal også huske, at lige efter jeg har taget det her... jeg vil gerne have det her, fordi det skal vi bruge, og jeg har ikke nogen let måde at få ler på. Jeg vil ikke have en orange. Bare normalt tak for det, tak. Bare tag den normalt. Det er fint. Og vi skal også huske at sætte pouchen til. Den kan jo samle ting op nu. Det er super dejligt. Det her er elixir, så hvis vi er kommet fra vest, så vi kommer øst. Øst for easy. Eller E for easy. Dejligt. Hvis I ikke har set livestream, eller ikke var med til livestreamen, så er der sket nogle forskellige ting der. Vi har fået låst op for noget viden. Dejligt, i sig selv. Så ved vi mere. Vi har, fået lidt nyt gear fra tid til anden. Og, ja. Yeah. Skal vi se, om vi får... jeg skulle have vænt mig det der. Kom til mig, kom til mig, det er mit gear. Ja, vi har fået levelet op. Der er 2 levels nu i... hvor kom du fra? Jeg kan godt glip af et eller andet. Vi har fået level op i 2 omgang mining speed. Røg alt som derned. Det gider jeg ikke sammen op lige nu. Havde jeg ikke tændt for... jo, jeg havde tændt for magneten. Nå, jeg er bare uheldig. Så er det her. Som I kan se, så går det meget hurtigt med at mine. Det er frygteligt, så hurtigt det går egentlig. Vi har fået lavet den her backpack. Hvor der er plads til ting. Ekstra ting. Så ekstra meget loot. Dejligt for os. Hej. Pop jeres mobs. Pop jeres mobs. Pop jeres ansigt. Pop i dit ansigt. Au. De gør mig sultne. Nå. Der er også blevet levelet vores vein miner fuldt op. Den kan ikke levels op mere. Så den har jeg fjernet fra listen. Nede i kommentarfeltet. Eller beskrivelsesfeltet hedder det faktisk. Det er jeg, der kommenterer i kommentarfelterne. Så den kan ikke levels op. Den er fuldt ud. Jeps. Færdig. Der er også derfor, det er grønt der. 4 ud af 4. Så den er sjovt mig fjernet. Jeg har også fjernet muligheden for at stemme på speed, fordi det gik op for mig, at jeg skal egentlig bruge 4 point for at level den op. Og jeg har også fjernet haste, som der er blevet op 2 gange, fordi den næste koster 2. Så der er blevet begrænset lidt mere, hvad der kan stemmes på, for jeg vil gerne hellere... jeg vil gerne levele noget op. Det der med at skulle vente og så spare dem op, det synes jeg ikke rigtig er så interessant. Så sådan er det. Nå, var der mere? Var der mere, Luka? Der var der seriøst ikke mere her? Nå. Vi går videre. Udover det, så har vi fået
introduceret. Nå, der var faktisk mere. Nej. Hvad vej vil jeg gå? Kan jeg gå ned? Jeg kan gå ned. Ja, udover det, så har vi fået bygget lidt flere ting, som, fordi der var kommet en update, tror jeg vist nok. Jeg tror ikke, jeg har nævnt det før. Ja, gå væk. Gå væk. Gå væk. Hvor kom I fra? I kom fra her, hvor der ikke var noget. Gerne noget mine. Og så har vi fået låst op for... Ah! Nej, de er dukket op for tid til andet nu. Tænk, der skyder! Lige så irriterende. Så... Åh, hey! Den. Nej, nej, åh, du kan komme ud, du kan komme ud! Gå væk! Gå væk! Ja, Illidjøsen kan ikke komme ud. Så har på dem. Og igen, som altid, så gider jeg ikke gå derind, fordi de, de er ikke sjove. Så skal jeg finde deres spawner først og alt det der, så det gider jeg ikke. Jeg kunne selvfølgelig godt gøre det, fordi... Hold op, du har allerede fyldt op. Er det en meget simpel grund, at det er dejligt meget XP, for at være helt ærlig, men... Det er dig. Jeg tror, jeg har det fint med bare at tage det her. Mm. Og se, at vi måske så skal bruge et bedre svær. Men som vi fandt ud af på livestreamen, nu hvor vi er kommet op... nu hvor vi er kommet op over level 15, jeg tror faktisk allerede, det var... Jeg tror kun, det var for level 16. Kaktus. Kaktus? Kaktus. Så begynder vi at få... Ej, der er der, der er derhenne. Ja, ja. Lidt mere. Så er våbnet blevet sådan en afgivet en del bedre. Fordi det ved ikke hvorfor. Det kan måske bare være sådan en grænse med hvert femte level. Så på level 6, og så level 11, og så ind på banken hver gang. Vi skal den der vej. Så er det sådan, at gearet bare bliver bedre. For nu rustningen er blevet bedre. Vores svær begynder at kunne give basis mere skade. Og så hvis de får ekstra ting oveni. Halløjsa! Hej! Lad mig røve jer for alt, hvad jeg har af værdi. Giv mig jeres ting. Giv mig jeres indbygger. Endnu bedre vil være endnu bedre. Er der nogen? Bor her nogen, jeg kan stjæle? Nej, der bor ikke nogen. Hallo? Hallo? Banke, banke på. Hej. Du har ikke noget med at tage dine ting, hva'? Hvad er der dernede? Jeg tror ikke, der er noget dernede. Det går nok. Ups, der er bare en så meget træm der. Hvad var det, jeg var i gang med? Det er dem her. Det ville faktisk være en god idé at gøre. Det ville kunne få mit elektrohaløjse op meget hurtigt. Det gør vi. Vi går herned og spiser lige noget mad. Og det er bare sværet ved at dø. Men vi håber på at få noget ordentligt gear, som giver endnu mere basisskade, fordi det var vi heldige at få sidste gang. Åh nej. Højere. Vi går højere. Jeg kan se en grøn mand, der kommer gående. Jeg kan se en grim mand, ham... jeg slog! Gå væk! Gå væk! Gå væk, sagde jeg! Jeg bad ikke om dig! Jeg bad dig om at gå væk! Hop! Er der flere? Nej, der er ikke. Nej, det var det dejligt. Var det det hele? Det var det hele. Jeg kan høre flere. Men ja, vi vil gerne have noget bedre gear, fordi rustningen bliver bedre, og vi... Og den her vej rundt. Celledør? Det lyder bare så mange. Mange sure illagers, illagers, illagers. Der var ikke nogen her. Jamen, så okay da. Hvad er det her? Jeg tror, det er blad af en eller anden art. Nå. Ja. Vi kom den vej fra. Vi kom den vej fra. Altså, jeg kan høre dem. Derindefra. Eller et andet sted. Er det nedenunder? Jo, den her vej. Ja, hej. Aha. Der er flere. Der var spawneren. Kom så. Der var spawneren. Er der nogen? Der er ikke nogen dims her.
Og samlet et eller andet heavy moss stone brick up, som jeg ikke gider have, fordi gå væk. Og der er bare lige der. Hvad i alverden er det? Living thread scroll. Åh, hyggeligt. Den her vej. Den går nedad, den gider vi ikke lige gå. Så udforsker vi resten. Men jo, vores mål lige nu er sjovt nok baseret på, der var det en. Jeg vidste, I ville dukke op, inden jeg nåede at dræbe jeres spawner. Jeg vidste. Men jo, vores mål lige pt. Går på at sjovt nok level op, fordi det er vigtigt. Så får vi bedre ting. Jeg hører en sølvfisk. Jeg hedder sølvfisk. Kan jeg smadre dem for noget? Jeg tror, jeg får noget ud af det. Jeg kan ikke lide sølvfisk. Det... Man finder måske meget hurtigt ud af, at der er en god del ting. Kom så, jeg kan se dig. Kom så, spawn, så jeg kan dræbe jer. Ja. Hvad i alt? Nå. Pip. Jeg kan ikke lide de små monster, fordi de er for det meste mega besværlige at ramme. Og hvis jeg rammer forbi med det her, så har den altså stadig den her lille recharge-tiden. Jeg skulle markere, hvor det var, jeg kom fra. Hvor er spawneren? Der. Kom så, spawn! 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 Jeg ved, du gør det. Jeg ved, du vil. Det øjeblik, jeg går ind for at prøve at slå dig ned. Jeg vidste det. Ha! Jeg vidste. Det øjeblik, jeg går ind for at prøve at dræbe dig. Så spawner den. Det er som... Ja, så kunne gå. Hej. Giv mig alle jeres ting. Meget... Vi har faktisk en god del noget, jeg synes lige nu. Ikke nok. For som vi regner på det på streamen, så kræver det 72 noget, jeg synes. Per... Eller, oh, hvad er det? Der er faktisk... Haha! Der er en skjult derinde. Kan jeg nå den? Jeg fik i hvert fald det her. Hvis det er sølvfisk. Hold op. Og der. Der, jeg hedder sølvfisk. Kom og leg. Dø. Sølvfisk. Nå, hvor var det, vi kom ind af? Jeg går da bare glip af alting her. Hvor vi skal lige huske forresten, at vores opgave gik faktisk ud på vores bounty. Gå ud på at mine, så er det faktisk ikke her, når jeg skal lege rundt lige pt. Hvor er vejen op? Det er vejen op her, så... så ja. Sådan er det. Nå, jeg... lad mig komme op. Og så gør vi lige sådan her. For der er ikke andre, der kommer op. Vi er på vej mod øst. Vi skal finde et minerum. Har vi kigget i det her hus? Det har vi ikke. Hvorfor? Hvad er det med det? Døren er ikke åben. Eller døren er ikke... Jo, døren er ikke åben, men der er en kiste. Hej. Du er ikke en fældekiste, vel? Det er du ikke! Super. Nå, lad os bevæge os videre. Inden jeg skal komme i tanke om, hvad det var, jeg snakkede om før. Pyt med det! Jeg må godt glemme det. Biver, kan du huske det? Jeg er fuldt ikke lige med. Biver, du er lyksaligvis en perfekt livsform for at hjælpe mig, er du ikke? Hvad for noget? Det kaldes ironi, Biver. Det er sådan noget humoragtigt noget. Ved du, hvad det er? Ja. Hvorfor har du det så ikke, Biver? Jeg ved det. Det er nok min skyld. Pyt med det. Hvad er din skyld? At du eksisterer, Biver. Det er min skyld, du eksisterer. Nå, mange tak for det. Det var da så lidt, Biver. Zombie. Au! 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 Oh. Var der fire? Jeg var dårlig til at tælle det. Nå. Jeg tror, at vi looter lidt videre her. Og sørger for, at vi får så meget goodies som overhovedet muligt. Der er en vej opad der, tror jeg. Og hvis jeg finder noget interessant, så gør jeg som altid og vender tilbage. Men indtil da, så tænker jeg ikke rigtig, at I gider at glo på mig rende rundt og lave det samme i en vault, som jeg altid gør. Så vi ses om lidt. Og her ser vi Darkstorm i gang med at gøre noget af det dummeste, han kan, hvilket hoppe direkte ned. Vent, der er faktisk en vej. Der er en vej ned der. Men, au. Hej. Hvad giver du? Du var for med tre liv. Det var da ærgerligt.
Nå, men jeg har fundet en lodestone, alt er klaret, så det, nu er det bare myrt alting. Tag det sidste loot, halløj. Hej. Gå væk. Gå af. Hvad ved jeg, hvad? Hvor kom du fra? Gå væk. Gå væk, sagde jeg. Gå væk. Kom ikke deroppe fra, eller sådan noget? Ja, jeg tror, de kom deroppe fra. Nå. Ja, nej, det gjorde. Okay, vi er så ikke det eneste, der kom deroppe fra. Jeg skal have mig en nyt våben, kan jeg se. Så er det godt, vi er ved at fandme den her. Og ingen af dem her var fælder. Det var dejligt. Så kan vi lige gå ned og tage det sidste hernede. Forhåbentlig dræbe det. Tag det sidste loot. Og så er vi... Rich Geronimo. På vej ud herfra. Hvorfor må man det? Jo, fordi det... Det er hyggeligt nok stadig værd. Men ude godt hjemme bedst. Ah. Jeg elsker at gøre det der. Bedre kister. Bedre kister betyder også, at man mister flere problemer. Som for eksempel den her grimmand. Hej. Gå væk. Og den her grimmand. Som ikke gad gå væk. Au. Oh wow. Du hoppede lige pludselig mod mig. Og heller ikke mere der. Og... Hvor er det sådan der? Vips, vips, vips. Og jeg tager den sidste herover, og så er vi faktisk på vej ud, så... Vent, hvad i alverden er det her? Jeg har et eller andet... symbol dernede. Jeg tror, det er en eller anden... Åh ja, det var en blessing. Som vi fik... Au! Hey! Gå væk! Hvor kom I fra? Jeg har ikke gjort jer noget! Gå væk! Jeg har bare for at stjæle jeres ting! Altså... Manier nu til dags. Har de nogen? Nej, åbenbart ikke. Det kan selvfølgelig være en af kisterne, der var en fælde. Det var en god kiste. Det var en fin kiste. Nå, lad os komme ud herfra og håbe på, at vi får et bedre... Åh, hvad er det der jo? Ah, det er bare... Ja, hej. Åh. Åh. Haha, åh, vi levede ikke op. Med 10.000 XP. Ikke dårligt, ikke dårligt. Vi vil ikke grave noget som helst op. Så det må jeg gøre med den her næste episode. Det sats på den næste vault, der bliver lavet af en mine vault. Så jeg kan klare vores lille bounty her. Hvad er det? Den der. Den her. Hvorfor? Jo, for jeg vil gerne have det her painite. Så vidt jeg kan forstå, så er det noget, der skal bruges til at reparere ting med. Så det... Det vil jeg ikke have noget imod. Du får brug for den der. Og den der. Yep. Så at kunne få det, det vil være meget dejligt. Den her skal stoppe med at samle. Og så gør vi sådan her. Og så kan vi rydde op. Men! Mellem den her episode og den næste. Jeg får ryddet op. Jeg får levelet op. Meget vigtigt. Jeg sørger for at samle så meget. Gøjl. Kan man godt kalde det, som jeg nu overhovedet kan. Jeg kan minde om, I tog jer derind, fordi terracotta skulle faktisk bruges på et tidspunkt, og jeg gider ikke lave det igen. Så ja. Jeg kan godt lide det. Hvad skulle jeg til at sige? Jo. Jeg får levelet op. Jeg sørger for, at der er levelet op. Jeg får sørget for, at alting bliver sorteret. Åh, ja. Øjeblik. Vi gør lige sådan her, fordi... Jeg ved godt, at... 13 styks har vi. Det er nok til ét knowledge shard. Vi mangler lidt mere. Forhåbentlig så har jeg nok også på den anden side. Når det er, så vi kan lave nogle flere knowledge shards. Så vi kan få noget mere viden. Og så derigennem kan vi forhåbentlig, og jeg siger forhåbentlig, låse op for næste del af pouchesne. Fordi det synes jeg i hvert fald kunne være rart. Så kan vi få bedre lootholdning og alt sådan noget dems. Var der noget i den her? Der var noget i den der. Så er vi lige alt derude. Oh, det var fjollet. Jeg ved ikke lige, hvad jeg gjorde det for. Men på den måde, så kan vi sørge for, at der i hvert fald kommer en lille smule bedre ting. Bare nogle steder. Det var bare nogle steder. Og altså, jeg har da ikke set den her jewel crafting cutting station. Jewel cutting. Ja. Der kan du hugge, og herover der kan vi tilføje alt fra vores inventory af den stil. Og ja, jeg ved godt, jeg kommer til at
tage mit svær der. Ja, et fjollet grunde. Det var ikke min skyld. Det var du her. Så siger vi det. Det er det, der er det vigtige. Jeg siger det, så ja. Det er det vigtige. Men i sidste ende, så håber jeg, at I stemmer ned i kommentarfeltet. På hvad for en evne eller ting, vi har opgraderet. Så kan vi gøre det næste gang. Der burde jeg have den ekstra level. Og så skal der lige komme en advarsel med, at episoden på fredag, som kommer ud, det er den sidste fredag, inden min ferie er slut. Det er også en fredag, hvor at, jeg ikke er hjemme. Så det vil sige, at jeg kommer til at optage min næste, kan man godt kalde det, fredags episode onsdag aften. Så jeg siger det også onsdag igen, sjovt nok. Men det betyder, at hvis det er, at man vil stemme på noget, så skal det gøres i den onsdag aften, fordi det er der, hvor jeg optager fredags episoden. Og efter det, så har I ikke rigtig nogen ret til at klage. Så, så er der ikke noget der. Ja, det der skal vi ikke bruge til noget. Ud over det. Der er faktisk meget ud over det. Var der noget ud over det? Nej, jeg tror ikke. Jo, jeg håber, I har nydt episoden. I må gerne like den. Nu er sommeren snart ved at gå på held. Eller, sommerferien er i hvert fald ved at gå på held for mig. Jeg håber, I nyder jeres. Nyd den, mens den er varm. Det får det til at lyde som en eller anden madreklame. Nyd det, mens det er varmt. Okay. Hvad er det, vi skal nyde? Maden. Okay. Fair nok. Hvad godt nok mange af de blanke runer. Ja, runerne er blanke. Hvad så, Rune? Er du blank? Huh? Ja, det tænker jeg nok. Men ja. Vi ses for... Hvad er det her? Cage dust. Bruges til mob spawners. Mob spawners? Laver et cage piece. Der er en mob spawner mod her i. Resten af den så hammerende dyr ud til gengæld, så den har jeg ikke lyst til at lege med. Men sådan er det. Smid en kommentar ned i bunden, alt efter hvad I synes, I kunne tænke jer at se. Og der bliver opgraderet. Og hvis det er, I synes, at jeg absolut skal tage for eksempel den sidste opgradering i Haste, som er her, så kan I godt sige det, men I skal nok ikke regne med, at jeg tæller den nær så meget med, for at være helt ærlig. Jo, mining speed er fint, men på en skyblock ikke så brugbar. Den er hyggelig nok, bare ikke så brugbar. Og nu smider jeg altså det her træ herover, fordi jeg er træt af at glo på det. Træt af det, der er så meget af det. Jeg skulle tro, det var løgn. Frygteligt. Nå, men vi ses i hvert fald næste gang, håber jeg. Og så må I nyde sommeren, mens den er varm. Pas på jer selv. Husk solcremen og alt det jazz, så er vi alle sammen godt tilpas. Hej.